Hejsa, velkommen til Fotomalia. I dag skal vi kigge lidt nærmere på det her lækre glide track, som vi låner kamerakompaniet. Sådan en glide track kan man bruge til at lave nogle lækre panoreringer på. Man stiller sit kamera, og så kan man glide det lige så fint for de fineste panoreringer. Men det man skal huske, det er, at man skal lige have et kuglehoved eller et stativhoved skruet på, så kameraet sidder fast. Vi har leget lidt med panoreringer i nogle videoer, vi har lavet, og dem kan I se her. Jeg ved, hvad I tænker. Sådan et glide track som det her, det er jo ikke særlig langt, og hvad delen kan man bruge det til? Nej, det er rigtigt, men det er heller ikke det, der er meningen med, at man skal ikke kunne følge biler sådan 20 meter eller lave actionsekvenser. Det er simpelthen til at lave nogle fine, små, detaljerede bevægelser i ens ellers statiske optagelser. Når man har sit kamera på, så er det meget vigtigt, at man har en forgrund, som er meget tæt på kameraet, allerhelst en mellemgrund, og en mellemgrund mere, og en mellemgrund mere, og en baggrund, så man har en hel masse lag, der sådan bevæger sig i forhold til hinanden, så bliver effekten endnu bedre. Det er et lækkert stykke værktøj, som sagt, som kan hive ens videoer op på et helt nyt niveau, for ens statiske optagelser bliver meget lækre at se på. Det er nogle utrolig lækre materialer, som det her det er bygget af. Det er kompakt, det kan skilles ad, det er nemt at transportere. Det er kvalitet. Og kvalitet, det koster. Og det gør det også i det her tilfælde. Der er steder, hvor dette glide track godt kunne have været en lille smule bedre. Der er lidt mangler hister her. Materialerne fejler ikke noget. Jeg synes bare, det er lidt sjovt, de ikke har lavet, så det sidder helt stramt herude. Men i praksis, så er det egentlig ikke noget, der betyder så meget. Men på grund af sådan nogle småfejl, så kan vi kun give den 3,52 stjerner ud af 5 herfra. Men tusind tak til kamerakompaniet for lånet af det her. Og nu må vi se, hvornår vi får det sendt tilbage igen. Tak fordi I kiggede med. Hej.